Her kan vi så se det periodiske system, som ligesom er en liste over de grundstoffer, der er, hvor vi primært har om grundstoffet aluminium, som ligger har atomnummeret 13 og ligger i hovedgruppe 13, periode 3, og atomet forkortes AL, og i det periodiske system kan man se, at det ligger under trappen, så det er et metal, og desuden så er aluminium et fast stof. Så har vi tegnet selve atomet, hvor vi kan se inde i midten, der har vi kernen. Så har vi den inderste skal, hvor der er 2 elektroner i. Så har den en skal mere, hvor der er 8 elektroner i. Og så har den yderste skal, hvor der er 3 elektroner i.